Hej og velkommen til HTML Hands On. I den her video bliver det din tur til at komme i gang med at skrive kode. Bare tag det roligt. Jeg skal nok vise dig præcis, hvad du skal gøre undervejs. Så gør ligesom mig og skriv det samme som mig, så skal du nok komme godt i gang. Det første du skal bruge er en editor at skrive koden i. Hvis ikke du allerede har en editor på den maskine, du sidder og arbejder med, så kan du med fordel hente en af disse editors. Jeg kommer i den her video til at bruge den øverste editor, den der hedder Brackets, som du finder på brackets.io. Hvis ikke du altså har en editor, så installér en nu og vend tilbage til videoen bagefter. Hvis du er klar, så går vi i gang. Her har jeg åbnet Brackets, som den ser ud nogenlunde første gang man kommer i gang, her man kommer ind på den. Det første vi skal gøre, det er at gå op i filer og vælge ny. Og inden vi overhovedet har skrevet så meget som en linjekode, så går vi straks i filer igen og ned i gem som og gemmer filen på harddisken. I det her tilfælde vælger jeg at lægge min fil i OneDrive, sådan at jeg altid kan finde den, også selvom jeg skulle sidde på en ny maskine på et tidspunkt, eller hvis hunden skulle have spist min bærbar. Jeg opretter en ny mappe, den kalder jeg web, og så gemmer jeg filen som index.html. Det er vigtigt, at vi kalder filen for index.html. Den første fil, som browseren skal komme ind på, skal altid hedde index.html, for på den måde der ved browseren, når den kommer ind på et website, hvilken en af de eventuelt mange HTML-filer, der måtte ligge der, den skal starte med at åbne. Så index.html er altså med andre ord vores forside. Nu er vi altså klar til at skrive den første kode, og som du husker fra HTML-strukturen videoen, så starter vi jo med en doctype-erklæring, efterfulgt af HTML-tagget. Inden i HTML-tagget skal vi så have en head-sektion. Og efter head-sektionen skal vi så have en body-sektion. Det her er den grundlæggende struktur, som vi altid skal have, som alle hjemmesider altid er bygget op af. Øverst havde vi altså doctype-erklæringen, der fortæller, hvilken version af HTML vi har tænkt os at bruge, i det her tilfælde HTML version 5. Dernæst har vi HTML-tagsene, der beskriver hvorfra og hvor til vores HTML-kode går. Så har vi head-sektionen, som er den del, der indeholder sidens metadata, det vender vi tilbage til om lidt. Og så har vi body-sektionen, som er den del, der indeholder alt det, som skal vises på selve siden. Altså alt det, som de besøgende på siden kommer til at kunne se. En vigtig ting, når man laver sider på dansk, er jo, at vi bruger tegnene æ, ø og å, men de tegn vises ikke per automatik i modtagerens browser eller i det besøgendes browser. For at sikre, at browseren, der kommer ind på siden, benytter sig af et tegnsæt, som indeholder æ, ø og å, så skal vi oppe i sidens head-sektion tilføje et tag, det tag, der hedder meta, med attributten charset og værdien UTF-8. Husk at lukke tagget med et større antegn. Nu fortæller vi altså browseren, at den skal benytte sig af det tegnsæt, der hedder UTF-8, som heldigvis indeholder æ, ø og å. En anden ting, vi kan vælge at tilføje til vores head-sektion, er title-tagget. Title gør det muligt for os at bestemme, hvad der skal stå i fanebladet på den browser, der besøger vores side. Her kunne vi for eksempel skrive min første side. Nu er vi klar til at tilføje indhold på selve siden. Lad os prøve med en overskrift, efterfulgt af et tekstafsnit. Vi kan tilføje et tekstafsnit mere. En underoverskrift. Og måske et tekstafsnit mere. Lad os prøve at se, hvordan det her ser ud i browseren. Hvis vi kigger op i venstre side her, så kan vi se, at ud fra vores arbejdsfil index.html er der en lille prik. Den prik indikerer, at indholdet i sin nuværende form ikke er gemt. Det vil altså sige, at vi skal starte med at gemme vores side, som den ser ud nu. Det gør vi ved at gå op i filer og vælge gem, eller vi kan bruge den tastaturgenvej, der står ud for gem her, i mit tilfælde Command S på en Mac. Hvis du sidder på en Windows-maskine, så er det Ctrl S. Jeg trykker Command S for at gemme siden. Nu kan vi se, at prikken oppe til venstre for index.html forsvandt, og det betyder altså, at siden er gemt. Der er ikke foretaget rettelse på siden sidst den er blevet gemt. Så går vi ned og finder der, hvor vi gemte filen til at starte med. Det var i mit tilfælde i OneDrive og mappen web, og her ligger index.html-filen altså. Den dobbeltklikker jeg på, så åbner den i browseren,
Og så kan vi altså se, hvordan den ser ud. Vi hopper tilbage i editoren med det samme. Nu kan vi så prøve at tilføje et link. Et link laver vi med tagget A. Inde i starttagget i A er det nødvendigt, at vi tilføjer en attribut, der hedder href, som står for hyperreference, med den adresse, som linket skal føre til som værdi til attributten. Det vil altså sige, det kunne for eksempel være http://www.dr.dk eller en helt anden side. Man kan i stedet for at skrive hele den her lange tekst, jo blot sørge for at kopiere adressen fra adresselinjen i browseren. Det gør vi ved at hoppe over i browseren, så kan vi lige finde en side. Wiki om HTML5 for eksempel. Her der har vi nu adresselinjen, den markerer jeg teksten i. Så trykker jeg Command-C på Mac eller Ctrl-C på Windows. Hopper tilbage i min editor, stiller mig der, hvor jeg gerne vil have teksten ind, og trykker Command-V på Mac eller Ctrl-C på Windows. Og så sætter den altså den tekst, som stod i adresselinjen i browseren, ind i vores kode i stedet. Så kan vi prøve at trykke igennem en gang. Og hvis vi hopper over i browseren, vælger vores side og opdaterer siden, så kan vi se, at der ingen ændring er. Det er der ikke, fordi vi mangler fortsat i koden at tilføje, hvad det er, man skal kunne klikke på for at komme ind på Wikipedia-artiklen om HTML5. Vi skal altså mellem vores start-tag, som nu ser sådan her ud, og vores slut-tag, som vi har her, skal vi tilføje en tekst, som man kan klikke på. Det kunne for eksempel være teksten Wiki artikel om HTML5. Jeg trykker Command S for at gemme, hopper over i browseren, og nu kan jeg opdatere siden, og så kan vi se, at der står Wiki-artikel om HTML5 her. Hvis jeg klikker på den, kommer jeg ind på artiklen om HTML5 på Wikipedia. De fleste hjemmesider består jo af mere end én side, så lad os prøve at oprette en side mere og lave et link til den side. Det gør vi ved, at vi går op i filer, siger ny, går straks ned i gem som, finder der, hvor vi lagde vores første fil, vores index.html, og gemmer siden som side2.html. Og gem. Nu har vi en indeks, og vi har en side 2. Hvis vi vælger vores indeksfil her, eller vores side 2-fil her, så kunne vi altså vælge nu at starte med at skrive alting helt forfra. Det gider jeg ikke, så jeg går bare op i min index.html-fil, så tager jeg alt indholdet her, kopierer det ved at sige Command-C eller Ctrl-C, går ned i side 2 og siger Ctrl-V eller Command-V for at indsætte præcis den samme kode igen. Her kan jeg så vælge at fjerne alt det, som jeg ikke ønsker skal være en del af min side 2. Her kan jeg bare nøjes med at skrive velkommen på side 2. Sådan der. Nu har jeg altså oprettet hjemmesiden side 2, og den gemmer jeg. Sådan. Så går jeg tilbage på min indeks, og her der vil jeg gerne, lige efter min Wikipedia-link her, oprette et link til min side 2. Det gør jeg på præcis samme måde, som jeg har lavet link til Wikipedia-artiklen med A-tagget. Og inde i start A-tagget sætter jeg attributten href med navnet på min side 2. Sådan der. Nu mangler vi blot den tekst, man skal kunne klikke på. Det kunne for eksempel være side 2. Så kan vi se, at der er en ændring til index.html. Den gemmer vi. Og vi har nu en side 2, der ser sådan her ud. Så lad os prøve at hoppe over på vores browser. Opdatere med Command R eller Ctrl R. Vi kan også trykke på den der, det er det samme, og trykke på Command R eller Ctrl R og meget hurtigere. Så jeg trykker Command R, og så kan vi nu se, at linket side 2 dukkede op. Hvis jeg trykker på den, så kommer jeg over på min side 2. Velkommen på side 2 stod der, ganske som vi havde det her. Velkommen på side 2. Nu kunne jeg jo godt tænke mig, at der var et link herfra tilbage til forsiden. Det kunne stå allerøverst. Så hvorfor ikke lige gå op som det allerførste i min body
og indsætte en lille paragraph her, og så inde i den tilføjer jeg nu et link til min forside, som jo hedder index.html, og så kunne jeg skrive her tilbage til forsiden, punktum, og gemme siden. Så hopper vi herover og opdaterer siden med Ctrl-R eller Command-R, og nu har vi altså et link her tilbage til forsiden, så nu kan jeg hoppe frem og tilbage mellem mine to hjemmesider. Hvis vi kigger på vores forside her, kan vi se, at de to links står lige ved siden af hinanden. Hvis vi nu gerne vil have side 2 ned og stå nedenunder, så skal vi altså ind i vores kode og tilføje det, der hedder et break. Et break svarer bare til, at man har trykket enter på sit tastatur, og altså gør, at linjen bliver brudt, sådan at næste element, det hernede, kommer til at stå på linjen nedenunder. Vi gemmer en gang, og så prøver vi at hoppe over i browseren og opdatere med Command-R eller Ctrl-R. Sådan der, og så kan vi se, at den kommer til at stå på linjen nedenunder. Nu kan vi jo prøve at gå ind på vores side 2, og så kan vi arbejde med at sætte et billede ind på side 2. Vi hopper over i browseren og ind på vores side 2 HTML, og her der skal vi nu have indsat et billede. Men inden vi kan indsætte et billede, skal vi naturligvis have et billede at indsætte, så derfor så hopper jeg lige ud i Chrome igen her, og åbner mig en ny fane. Her kan jeg så vælge nu at søge efter et billede. Jeg kunne for eksempel søge efter HTML5 logo. Når vi kommer ind her, så er det vigtigt, at vi vælger billeder, og vi vælger værktøjer og brugsrettigheder, og må anvendes med ændringer. Grunden til, at vi gør det, det er for at sikre os, at det billede, vi nu henter, er et billede, som vi rent faktisk har rettighederne til at måtte bruge på vores hjemmeside. Nu klikker jeg så på et af billederne, som jeg ved, at jeg må bruge, trykker besøg siden. Og her henter jeg så et billede. Jeg tænker at tage et PNG i opløsningen 200 pixel. Jeg siger højreklik og siger gem billede som. Og så vælger jeg at lægge billedet ind ved siden af mine øvrige filer her. Og jeg vælger at kalde billedet for HTML5. Arkiver. Sådan der. Nu har jeg altså hentet mig et billede, som ligger ved siden af mine øvrige HTML-filer. Nu skal vi prøve at sætte det her billede ind på vores side 2. Jeg går over i min kode, og her der tilføjer jeg nu image tagget, som i HTML forkortes IMG. Og fuldstændig ligesom med anchor tagget, altså A-tagget, så skal vi bruge en attribut, der fortæller, hvor ligger den her fil henne. Vi skal ikke bruge href, men vi skal i stedet for bruge den, der hedder source, som forkortes src. Lige med citationstegn, sådan der. Og nu kan jeg vælge den bracket ser allerede, at der blandt de her filer ligger en, der hedder HTML5. Jeg kan også bare skrive det i hånden, .png. Og så husker vi lige at gå et skridt til højre og tilføje et større end, sådan at vi lukker vores image tag igen. Bemærk lige, at image tagget i modsætning til H1 tagget ikke skal lukkes med en skråstreg H1 for eksempel. Der skal altså ikke være et image eller et skråstreg IMG tag bagefter. Det er fordi et billede har en naturlig slutning, og det dermed er helt klart hvorfra og hvor til billedet går. Vi kan se, at vi har ikke gemt, så vi husker at gemme, og så hopper vi lige over i browseren, vælger vores side igen her, og trykker Command-R eller Ctrl-R, hvis man er på en Windows-maskine, og vupti, der kom så billedet. En sidste ting, vi kan prøve, det er at sige, at vi tager lige det her billede og gør til et link. Lige nu sker der ingenting ved, at jeg trykker på det, men hvis nu jeg hopper over i min editor, igen her, sådan, så kan vi jo se, hvordan var det nu, vi lavede et link. Det var jo med A-tagget. Så hvis nu jeg prøver at tilføje en linje ovenover mit billede her og sige, det var A, sådan der. Og vi har en attribut, der hedder href, lige med citationstegn. Og så havde vi jo, vi kan faktisk hente den herovre fra, den der adresse her, til hjemmesiden, Wikipedia-siden om HTML5. Vi går tilbage på side 2 og taster den ind. Så her har vi altså nu et link til
Wikipedia-artiklen om HTML5, men vi har ikke den tekst imellem, som man skal kunne klikke på. I stedet for den tekst, og skrive en tekst der, som man kan klikke på, der kan jeg nu tage mit billede, og så kan jeg klippe det med Command X, eller Ctrl X, og rykke op der, hvor jeg gerne vil have teksten skulle være, eller elementet, man skal kunne klikke på, skal være, og trykke Command V, for at sætte det ind. Så det vi altså har nu, det er et start link tag her, start A-tag, og et slut A-tag, og imellem start og slut har vi et billede indsat, som det man kan trykke på. Lad os prøve at se, hvordan det virker. Hvis nu jeg lige gemmer en gang, vi kan se, at der er ikke gemt, så jeg gemmer med Command S, hopper over i browseren og opdaterer med Command R eller Ctrl R. Sådan der. Kan se, umiddelbart er der ikke nogen forskel, men når jeg flytter min markør ind over selve billedet, så kan vi altså nu se, at der er tale om et link i stedet for, og trykker jeg på det, så kommer vi over på hjemmesiden på Wikipedia-siden om HTML5. Nu har du altså med andre ord lært at arbejde med at lave overskrifter, tekstafsnit, underoverskrifter og links til andre sider. Du har lært at oprette en underside, og du har lært at indsætte et billede på en side, samt at gøre det billede til et link. Nu kan du faktisk de mest grundlæggende dele af HTML. Det vigtigste du skal huske på nu, når du arbejder med HTML efterfølgende, det er de klassiske fejl. Der er 3 grundregler. Aldrig nogensinde brug store bogstaver i dine filnavne eller dine links eller lignende. Aldrig brug æ, ø og å i filnavne eller links eller lignende. Og aldrig brug mellemrum i filnavne eller links eller lignende. Sidst men ikke mindst, så er det en fordel for dig, hvis du husker altid at gemme dine filer i samme mapper, eller husker at pege på den pågældende mappe. Det vender vi tilbage til på et andet tidspunkt. I første omgang, så bare gem alle dine filer i den samme mappe, som vi altså har gjort her med index.html, med side 2 HTML og med html5.png-filen. Og husk sidst men ikke mindst at tjekke, at alle dine tags er lukket, altså med større end og mindre end, og med den der skråstreg foran starttagget. Når du har lavet din HTML-fil, kan du med fordel gå ind på w3c.org/validator og uploade din fil til deres side. Her vil de så tjekke din fil igennem og se, om der er nogle fejl på den af den ene eller anden slags i forhold til W3C's standarder for HTML. Prøv med din egen fil. Hvis det driller, er det værd at huske på de gode dyder, når du arbejder med programmering. Du skal være stædig, du skal være nysgerrig, og så skal du fordybe dig. Så bliver det faktisk sjovt. God fornøjelse med HTML.